Nå, nu stikker de af. Ja, vi skal filme dem, det er rigtigt. Hvordan kommer de? De kan ikke lide at blive filmet. Nej, de skrider. Nå, der. Eller... Hvordan kan jeg? Nå, så kommer der lige en gråsko. Filmer du? Mm. For helvede. Yep. Det håber jeg ikke, du optager. Jo. Hva? Jo. Optager den. Det bliver sådan noget Big Der Optager stadig. Mm. Psykopat, men jeg kan. Hvad?